velkommen til Hausfrau på tur, som i dag er kørt til Kliplev. Jeg er simpelthen nede ved Vicky, og hun har forretningen Stofterapi. Og ved I hvad? Jeg bliver så lykkelig over at komme ind i sådan en forretning her. Man stepper lige ind ude fra gaden af i det smukkeste hus, og så kommer man ind og bliver overvældet af sådan en væg her, som er så smuk, velorganiseret og farverig, og man tænker bare, wow, jeg bliver i 3 timer simpelthen. Vicky har en meget dejlig butik, og det er sådan, når man kommer hertil, så kan man mærke det der stofterapi. Med det samme, så får jeg den der lykkefølelse indeni. Jeg tænker, nu er jeg bare i mit S igen, fordi jeg er blandt alle de her smukke farver. Jeg bliver så inspireret, bliver så rolig af at se, hvordan de svinger sammen stofferne, og man har lyst til at kombinere på kryds og tværs. Og lige nøjagtigt den her følelse her, den giver jo lige det ord terapi, den mening, det virkelig handler om. Det handler om, at når vi arbejder kreativt med vores allerbedste hobby, så kan vi komme ind og mærke os selv. Og jeg synes, ordet stofterapi er så smukt, og det har Vicky selvfølgelig tænkt over, fordi det er terapi for os alle sammen at arbejde med vores hænder. Det er godt for vores hoved, det slapper af, godt for vores hænder og vores holdning, og vi bliver helt bløde og lækre. Og vi har faktisk overskud til en hel masse andet, når vi har fået vores lille dosis stofterapi. Så den oplevelse her, den må I simpelthen ikke gå glip af. Altså man kører jo bare til Kliplev, og så besøger man Vicky. Og hun er den sødeste dame, som har været dameskrædder i rigtig, rigtig mange år. Og hun har virkelig tjek på sine ting, og hun ved noget om metervarer, og I skal ikke snyde jer selv for sådan en rigtig fin oplevelse. Men nu skal vi rundt i butikken og se, hvad der er. Masser af lækre sager. Kom bare med. Der er jo ingen tvivl om, at viskose og bomuldsjersey med digital print, det har virkelig været hot længe. Og der ligger altså den ene rulle efter den anden her. Og Hausfrau, hun er jo glad for store print, men der er også små print. Der er mixende, matchende metervarer. Og så gik det jo galt igen, fordi så kom der jo lige et chilistykke stof op. Det er lige noget for mig. Altså kæmpe store, saftige chilier. Jeg er nemlig lidt stærk i munden, så det kunne passe meget godt til en kjole til mig i hvert fald. Og sådan kan man altså bare blive ved på de her hylder her. Men der er også lidt andre lækkerier her. Der er nogle meget flotte hørstoffer og nogle faste metervarer, som vi også lige skal kigge på. Kom lige med rundt her. Vicky har også en afdeling med faste metervarer, og det er jo noget af det, jeg tænder lidt på. Det ved I jo godt. Blandt andet nogle meget, meget flotte hør med stort print på. Altså denne her kunne man jo nærmest overhovedet ikke komme forbi. Den ville være ret lækker til en kjole. Og helt enkel i snit. Ingen ballade, men ellers bare være. Ligesådan ligger der mange fine, smukke faste metervarer her. Og det er noget af et skifte lidt. Altså nu har digital print på strækbare metervarer været fremme længe. Kommer et lille skifte nu, hvor vi også begynder at interessere os for viskoser og for hørvarer igen, især hørvarer igen, vil jeg så sige. Og også metervarer med stræk i, så de er rare at have på. Og det er jo fedt, at der er en butik, som har begge dele. Det er jo det, der er sjovt ved det. Plus, at jeg har set nogle ret fede elastikker og nogle tilbehørsting, som vi ikke må gå glip af. Der var den der elastik, som jeg manglede, fordi prøv lige at se hernede. Ej, det er bare de skønneste elastikker, som kan placeres i en linding på et par løse sommerbukser eller på nederdelen. De har allerede det smukke print, så der er ikke ret meget at arbejde ud med. Altså det er simpelthen bare at få den plasket på jeres kjole eller jeres
neddel som en rigtig flot effekt. Og prøv lige at se alle de der forskellige print. Dem skal jeg da lige præcis have nogen med hjemme. Sådan er det. Her skal du se. Ja. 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 Jeg har også de poser der. Ved du hvad? De er bare gode. Ja. Ha' en god dag. Dem kan man jo ikke være. Det kan man jo ikke være ked af. Nej, det er nemlig rigtigt. Men så er det jo hernede, vi siger moin. Moin. Tak for i dag. Ja, selv tak. Godt. Hej. Hej.